Sådan laver du en digital lejekontrakt med Carbody. Du går ned i højre hjørne og trykker på plusset og vælger lejekontrakt. Herefter scanner du kundens kørekort, og den indhenter altså oplysningerne automatisk. Hvis det ikke er fordi du skal ud og køre selv, så har du mulighed for at tilføje en ekstra fører, men lige i det her tilfælde skal jeg altså selv ud og køre, så jeg trykker næste. Den kommer med et forslag for udlevering på nuværende tidspunkt. Hvis det ikke passer mig, men at det er altså et senere tidspunkt, ændrer jeg det, men lige nu er den god nok. Jeg skal ud og køre nu. Indleveringen skal ske i overmorgen. Der foreslår den det her tidspunkt, hvilket jeg siger, det er faktisk ganske godt med kl. 17, så jeg trykker næste. Nu kommer vi til, at jeg skal vælge en lejebil. Enten kan jeg nede i bunden oprette et nyt køretøj, eller jeg kan gå med de biler, der er her. Aston Martin er den eneste, der er ledig. Den vælger jeg. Og jeg kan se, at der allerede er registreret en skade på det ene hjul. Hvis jeg har brug for at registrere flere skader, trykker jeg redigere skade, og så kan man trykke på, hvor end det skal være, og tilføje en skade. Dog er det rigtigt, som den er nu, så jeg krydser og trykker næste. Nu skal jeg vælge en prisgruppe. Jeg klikker på prisgruppe og vælger, at det skal være prisgruppe B. Her kan man så se, hvad for en dækning der er der. Man kan se kilometerstanden, brændstofstanden osv. Og egentlig siger jeg, at alt det passer, så jeg trykker næste. Til sidst skal jeg acceptere tro- og loverklæring om vanvidskørsel. Det samme gør sig gældende med markedsføringssamtykke. Og her vil jeg så få et bud på, hvordan lejekontrakten den altså udformer sig. Enten kan jeg trykke ned i bunden her, eller rotere skærmen 90 grader, for at komme dertil, hvor kunden kan skrive under. Jeg skal nu vælge, om kunden skal modtage den her lejekontrakt gennem en e-mail, en sms, eller at den skal sendes til min mail, så jeg kan udskrive den, så kunden kan skrive under fysisk. Dog vælger vi at gå med en sms. I det er mit nummer, vi har skrevet på kontrakten, tikker der en sms ind her med et link til lejekontrakten, som vi har her.